Vi har arbejdet med DK Company, og vi har udarbejdet analyser for at få indblik i DK Companys situation. Ud fra det har vi så udarbejdet en SWOT-analyse. Deraf er kommet 3 kritiske succesfaktorer med dertil udfordringer, handlingsforslag og konsekvenser ved disse. Vi har udarbejdet en disposition, hvor Theis først vil fortælle kort om virksomheden DK Company. Derefter så vil Helle fortælle om det blooming-koncept, som virksomheden benytter. Således efter det vil vi fortælle om SWOT-analysen, hvor Theis kommer ind på den interne situation, og jeg selv kommer ind på den eksterne situation. Efter dette så vil vi komme ind på KSF'erne, hvor Theis vil fortælle om den første KSF, Helle vil fortælle om den anden, og jeg vil selv fortælle om den tredje. Sidst så vil Helle fortælle om, hvilke metoder vi har brugt til at udarbejde denne opgave, og Theis vil fortælle om de forskellige kilder, vi har benyttet. Hvem er DK Company? DK Company er en international tekstilvirksomhed, som har 20 brands i 14 lande. De har en bred kollektion af tøjmærker, som rammer mange segmenter. DK Company har et koncept, de kalder det blooming-koncept. Det er symboliseret med en blomst. Rødderne symboliserer produktionsvirksomhederne i Mellemøsten, fordi uden dem ville det ikke kunne fungere. Bladene på stilken udgør hver af en afdeling, som f.eks. logistik, marketing eller varelager. Det er alle sammen processer, som skaber en form for værdi til produktet. Dernæst symboliserer hver enkelt blomsterblad et brand fordelt i de 3 blomster, som i midten af underafdelingerne af DK Company i Ikast, Vejle og Retail. Bierne symboliserer kunderne, som kommer og suger nektar af de mange brands. Denne blomst symboliserer, at hvis deres produktionsprocesser ikke fungerer, så er det ligegyldigt, hvor god og kreativ en designer DK Company har. SWOT-analyse. DK Companys stærke sider er, at de har lave omkostninger. Det er en stærk side for virksomheder at lave omkostninger, da virksomheden på den måde opnår højere indtjening ved at have minimale omkostninger. Gode muligheder for større markedsandel. Da der er finanskrise, så har virksomheden mulighed for at udvide sig mere og skaffe flere markedsandele, da de kan opkøbe andre virksomheder, der går konkurs. Stordriftsfordel. Deres produktionsvirksomhed masseproducerer produkter, hvilket gør, at det er billigere. Bredt sortiment, mange mærker. Virksomheden har et stort sortiment og mange mærker. Uformel kultur i deres organisation. DK Company har i modsætning til andre virksomheder en ledelse på 4 personer, hvor de kompenserer for hinanden og kan danne hurtige beslutninger. Godt samarbejde mellem ejerne. De 4 ejere har hver sine kompetencer for hvert sit felt, og derfor danner det et stabilt samarbejde mellem dem alle, da de hjælper hinanden. Den økonomiske styring er et samlet sted. De har derudover en god logistikordning, der også er samlet. Svage sider. De udvider kun ved opkøb. Virksomheden har kun mulighed for at vækste, når de opkøber andre virksomheder. Langt til produktionsvirksomhed. Da produktionsvirksomheden ligger i Bangladesh og i Mellemøsten, er det svært at kontrollere, at tingene går, som de skal. Sproget i produktionslandet. I produktionslandet Bangladesh er det officielle sprog Bengali, og det vil sige, at kommunikationen er dårlig, da engelsk ikke er særlig udbredt. Hård konkurrence på lønniveauet. Medarbejdere vil ikke opleve en lønstigning, da det vil øge virksomhedens omkostninger, og det vil resultere i en dårlig konkurrenceevne. Så kommer vi til en ekstern situation, hvor virksomhederne har de muligheder, at DK Company kan udnytte finanskrisen, altså således, at når konkurrenterne går konkurs, skal de opkøbe dem. Virksomheden udnytter krisen altså ved at opkøbe andre virksomheder, der går konkurs, og så derved benytter det og viderebygger det på det eksisterende købte koncept. Derudover så har DK Company stor mulighed for at udnytte mærket Monte Simonsen, da det giver god markedsføring for deres virksomhed og tiltrækker kunder. Et andet punkt er, at virksomheden kan gøre forholdene bedre, således at medarbejderne på produktionsvirksomheden har bedre, blandt andet toilet, vand og kostforhold, så medarbejderne får vitaminer. Til sidst så kan de starte et samarbejde med forskellige kendte designer, og ved at gøre det, så vil det så forbedre virksomhedens image, og vi gør sådan, at flere produkter bliver eksklusive, og så dermed så får virksomheden også en større målgruppe, eller en anden slags målgruppe, der er villig til at give en høj pris for et produkt, der er designet af en eller flere specielle kendte designere. Så er der trusler. En trussel for virksomheden kan være, at børnearbejde kan skade virksomhedens omdømme, og det vil så sige, at hvis virksomheden anvender børnearbejder i sin produktion, bevidst eller ubevidst, så vil det skade virksomhedens omdømme blandt kunderne. Derefter så er der kan forhøjet afgifter eller told på tekstiler, altså
set i form af politiske love. Det kan svække virksomhedens salg af varer væsentligt. Til sidst er der store og stærke konkurrenter. De kan så stjæle kunderne fra virksomheden. Første KSF'er. Ud fra vores analyser kan en kritisk succesfaktor for DK Company være, at de kun vækster ved at opkøbe andre virksomheder og på den måde udvider deres sortiment. Udfordring, handlingsalternativ og konsekvens. Den første udfordring kunne være, hvis nogle af virksomhederne. Vi har arbejdet med DK Company, og vi har udarbejdet analyser for at få et indblik i DK Companys situation. Ud fra disse har vi så udarbejdet en SWOT-analyse, og deraf er kommet 3 kritiske succesfaktorer med dertil udfordringer, handlingsforslag og konsekvenser ved disse. Vi har udarbejdet en disposition, hvor Theis først vil komme ind på kort om DK Company, hvem virksomheden er. Derefter så vil Helle fortælle om det Blooming Concept. Og således efter dette, så vil Theis og jeg komme ind på SWOT-analysen, hvor Theis vil fortælle om den interne situation, og jeg vil fortælle om den eksterne situation. Theis vil fortælle om den første KSF, og Helle vil fortælle om den anden, og jeg vil derefter til sidst fortælle om den tredje KSF. Metode, det vil Helle fortælle om, og til sidst så vil Theis fortælle, hvilke kilder vi har brugt. Hvem er DK Company? DK Company er en international tekstilvirksomhed, som har 20 brands, der er kendt i 14 lande. De har en bred kollektion af tøjmærker, der rammer mange segmenter. DK Company har et koncept, de kalder det Blooming Concept. Det er symboliseret med en blomst. Rødderne symboliserer produktionsvirksomhederne i Mellemøsten, fordi uden dem ville det ikke kunne fungere. Bladene på stilken udgør hver især en afdeling, som f.eks. logistik, marketing eller varelære. Det er alle sammen processer, som skaber en form for værdi til produktet. Dernæst symboliserer hvert enkelt blomsterblad et brand fordelt i de 3 blomster, som i midten er symboliseret af underafdelingerne i DK Company i IKAST, Vejle og Retail. Bierne symboliserer kunderne, som kommer og suger nektar af de mange brands. Denne blomst symboliserer, at hvis deres produktionsprocesser ikke fungerer, så er det ligegyldigt, hvor god og kreativ en designer DK Company har. SWOT-analysen. Stærke sider. En stærk side er, at DK Company har lave omkostninger. Det er en stærk side for virksomheden, fordi hvis det har lave omkostninger, vil opnå DK Company højere indtjening ved at have lave omkostninger. Gode muligheder for større markedsandel. Da der er finanskrise, har virksomheden mulighed for at udvide sig mere og skaffe flere markedsandel, da de kan opkøbe andre virksomheder, der går konkurs. Stordriftsfordel. Deres produktionsvirksomhed masseproducerer produkter, hvilket gør det billigere. Bredt sortiment, mange mærker. Virksomheden har et stort sortiment og mange mærker, der når ud til flere kunder. Uformel kultur i deres organisation. DK Company har i modsætning til andre virksomheder en ledelse på 4 personer, hvor de kompenserer for hinanden og kan danne hurtige beslutninger. Der er et godt samarbejde mellem ejerne, der har hver deres kompetencer inden for hver deres felt, og derfor danner de et stabilt samarbejde mellem dem alle, da de hjælper hinanden. Den økonomiske styring er samlet et sted, samt de har en god logistikordning, der også er samlet samme sted. Der er svage sider. De udvider kun ved opkøb. Virksomheden har kun mulighed for at vækste, hvis de opkøber andre virksomheder. Der er langt til deres produktionsvirksomhed, da den ligger i Bangladesh, og det er svært at kontrollere, at tingene går, som de skal. Sproget i produktionslandene. I produktionslandet Bangladesh er det officielle sprog Bengali, og det vil sige, at kommunikationen er dårlig, da engelsk ikke er særlig udbredt. Hård konkurrence på lønniveauet. Medarbejdere vil ikke opleve en lønstigning, da det vil øge virksomhedens omkostninger, og det vil resultere i dårlig konkurrenceevne. Derefter til den eksterne situation i SWOT-analysen. I forhold til muligheder, så udnytter virksomheden finanskrisen i form af, at de opkøber deres konkurrenter, som går konkurs, og derved benytter og viderebygger de på det eksisterende købte koncept. Udnytte det nyopkøbte mærke, Monte Simonsen, det bruger virksomheden, da det giver en god markedsføring og tiltrækker kunder. Desuden så forbedrer virksomheden forholdene mere på deres produktionsvirksomheder, således at medarbejderne de har blandt andet bedre toilet, vand og kostforhold, så de får vitaminer. Til sidst så ønsker virksomheden, eller har virksomheden mulighed for at starte et samarbejde med kendte designere,
Og ved at gøre dette, så kan virksomheden forbedre sit eget image ved at gøre flere produkter eksklusive, og dermed få en større målgruppe af kunder, der er villige til at give en høj pris for et produkt, der er designet en eller flere specielle eller kendte designer. Derefter er der trusler for virksomheden. Blandt andet så kan børnearbejde skade virksomhedens omdømme, hvis det er, at de anvender dette i deres produktion bevidst eller ubevidst, og det vil skade deres omdømme i form af, at kunderne ikke synes om dem. Forhøjede afgifter eller told på tekstiler i form af politiske love, det vil svække virksomhedens salg af varer væsentligt. Til sidst så er der store og stærke konkurrenter, de vil stjæle kunderne for virksomheden. Første KSF'er. Ud fra vores analyser kan en kritisk succesfaktor for DK Company være, at de kun vækster ved at opkøbe andre virksomheder og på den måde udvider deres sortiment. Den første udfordring kunne være, hvis nogle af virksomhedsmærker ikke vækster, så de skal ind og vurdere, om det er værd at beholde mærkerne, eller om de skulle lade dem udgå af sortimentet. Det primære handlingsalternativ kan være, at de vurderer, at mærkerne ikke giver nok omsætning, og derfor vælger de at lade dem udgå af deres sortiment. Det kan også være, at de oplever, at nogle af kunderne vælger dem fra, da de ikke længere sælger disse mærker. Det kan også være positivt, hvis virksomheden skærer dårlig omsætning fra, og dermed kan have fokus på de mærker, der vækster. Vi vil foreslå DK Company at vælge dette handlingsalternativ, da det vil komme dem til gode på længere sigt, og de derfor kan have fokus på de mærker, der vækster. Vores anden KSF'er er, at DK Company skal sikre kvalitet og bæredygtighed i virksomheden. Og den første udfordring er, at de skal sikre og kontrollere, at arbejdsforholdene og kvaliteten er i orden på produktionsvirksomhederne i Mellemøsten. Og vores handlingsforslag er, at de kan udarbejde en Code of Conduct, som indeholder retningslinjer for virksomhedens samarbejdspartnere. Det vil dog gøre, at virksomhedens personaleomkostninger vil stige, fordi det kræver ansatte til at tjekke, at disse retningslinjer bliver overholdt. Men derudover kan det også resultere i et rigtig godt samarbejde mellem DK Company og deres leverandører, fordi at der bliver lagt nogle retningslinjer ud for, hvad man forventer af hinanden. Den tredje KSF'er for DK Company er, at virksomheden har et godt forhold til sine kunder. Ellers skal kunderne falde fra, især i en krisetid som finanskrisen. Den primære udfordring er, at finanskrisen gør, at forbrugerne holder igen med køb af eksklusive eller dyre varer. Vores primære handlingsforslag kan være, at virksomheder kan sætte priserne ned på deres produkter for at fange flere kunders opmærksomhed. Konsekvensen på dette kan være, at virksomheden kan risikere at miste kunder, da produkterne vil miste deres image. Det kan dog også gøre, at helt nye kunder vil få interesse for deres produkter, fordi de nu er billigere og tilgængelige for andre segmenter. Det vil være en god idé at gøre brug af det primære handlingsforslag, fordi det vil gøre, at deres produkter er tilgængelige for andre segmenter, og dermed kan det skabe mere salg til virksomheden på længere sigt. I vores metode har vi anvendt en model fra virksomhedsøkonomibogen A2, som vi har taget udgangspunkt i, hvor vi har udarbejdet analyserne fra den eksterne side og den interne side. Vi har dog undladt Boston-matricen, fordi vi ikke mener, at den er relevant for analysens samlede resultat. Derudover har vi anvendt regnskabet for 2012, samt 2010 og 2011. Det har vi gjort ud fra, at 2010's omsætning står i 0 af en eller anden årsag, og regnskabsanalysen er altså derfor kun baseret på regnskabstallene fra 2012 og det halvandet år 2010 fra 2011. Vi har valgt at bruge disse kilder, fordi vi ser dem troværdige. Årsregnskabet har vi brugt til at finde de fornødne nøgletal. Filmen har vi valgt at bruge, da det giver et indblik i virksomheden DK Company, deres organisation og strukturering. Vi har derudover brugt i bøgerne i virksomhedsøkonomi og afsætning til vores samlede besvarelse og analyser.